Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Igor Stokkanal. Her har vi Nordisk Jernmand og stå... Nordisk Jernmand og stå Lindt, nummer 3. Og det var Nordisk Jernmand og stå Lindt. Lindt, nummer 3. Min navn er Igor Stokkanal. Husk at smide den video et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video. Herfra Jørgen. Herfra Jørgen station. Året 2020.